Jeg skal skyde. Ud. Det var med, jeg skulle fucking... Hey, hvad det her, det er en trode. Nej, her. Jeg skulle fucking sådan. Ej, hvor er du klam! Hvad? Du kan løse. Au! Du løse. Hold nu kæft for helvede. Du skal bare klar på at høre efter i hvad hedder det nu? Nå jo, i bilen. Ja, Ved du hvad? Gider du lige at slappe af? Afsted du! Er det for nok? Nå, okay.